Yeah. Fuck alt, de er derude. Jeg siger 100% de er fanget. Men der er også mange, der er fri. Vi starter stadig ind i. Du kan ikke sige det, hvis du ikke har set det. Følt det mærkeligt på din krop. Jeg siger, det er fucking sildelæsen. Hvad er det, du føler? Du føler en, der fucking står for at blive fri. Jeg siger, det starter ind i. Ikke udenpå, så fuck hvad de gør. Så fuck hvad de gør. Fordi der er ingen, der tør gøre hvad de andre de ikke gør. Kan du sige det? Så kan du se det. Jeg kan sige hvad jeg ser ind i. Derfor jeg bliver 100% fri på den mic. Ja, det er freestyle, ja du føler. Jeg føler hvad jeg føler. Derfor jeg stopper, jeg føler. Hvad er det jeg føler? Jeg føler noget galt. Hvor er det galt? Ja, det starter ind i. Kig ud, det der det snær. Hvor er det jeg ser? Jeg ser med mit hjerte. Fuck deres hjerne. Ego, fuck penge piger. Jeg sover længe på det gear. Derfor jeg gør præcis hvad jeg gør. Spytter freestyle, det er min, det er vores. Jeg siger hvor du føler. Er det du hører? Det er et hjerte der gør. Skør hoved på dig, det er sådan hjertet det kører. Jeg skal ikke sige